I Føtex har vi stadig jubilæum. Kig bare i vores avis, latadi, latadum. Men vi har også mange andre tilbud, som for eksempel en pose med special for kun 16,95. Ja, du hørte rigtigt, 16,95. Føtex er sej, vi gør mere for dig. I Føtex har vi stadig jubilæum. Det er utrolig dejligt, latadi, latadum. Men vi har også mange andre tilbud, som for eksempel 400 gram hakket økologisk oksekød for kun 30 kroner. Ja, du hørte det rigtigt. 30 kroner. Føtex er sej. Vi gør mere for dig. Vi fejrer vores fødselsdag i Føtex. Med både søndagsåben og med tilbud i avis. For eksempel er det vildt, at man kan spare 50% på alle økologiske oste. Ja, du hørte det rigtigt. 50% på alle økologiske oste. Føtex er sej. Vi gør mere for dig. I Føtex har vi stadig jubilæum. Det er utroligt dejligt, latterdi, latterdum. Kig i vores avis, masser af gode priser. For eksempel 3 poser med kaffe for kun 89 kroner. Ja, du hørte det rigtigt, 89 kroner. Føtex er sej, vi gør mere for dig. Hvor jeg er glad for, at vi har taget ud at spise sammen, bare os to, Lars. Mm. Så kan vi også rigtig få snakket tingene ordentligt igennem. Mm, yeah. Okay. Prøv, Lars, det er som om på det sidste, at der er et eller andet, du gerne vil sige til mig. Du har virket meget fjernsk, gerne. Mm, yeah. Ej, helt ærligt, Lars, efter du fik det der job nede i Føtex, jeg ved ikke, hvad der er sket med dig, men vi kan overhovedet ikke kommunikere. Gider du ikke godt være sød og tale med mig? Altså, sig noget, mand. Fandt der bare ikke en skid af, hvad du siger. Det lyder sådan her, latterdi, latterdum. Lars, ja, helt ærligt, jeg vil gerne diskutere vores forhold. Og så svarer du bare med en reklamejingle. Det er ikke i år. Ja, du hører det rigtigt. Stop så, Lars! Hvad er det, du er så bange for at sige, at du er nødt til at synge det hele tiden? Kom så med det. Kom med det, sig det. Okay, så syng det. Så syng det, din Føtex-klovn. Det er bare, fordi jeg har været der en lille bitte smule utro. Det er jo ikke lige så let at sige latadi-latadaj. Men jeg har faktisk også en kone over i kast. Ja, du hørte rigtigt. Hele to koner. Fuldstændig rigtigt. Helt over i kast. Det har jeg sgu da vidst hele tiden. Hold kæft, du er en nar, latterdi, du er dum. Jeg knalder sgu da selv med ham ned for fakta. Og modsat dig, så holder han faktisk meget længere. Ja, du hører det rigtigt, han holder meget længere. Føtex er sej, de gør mere for mig.